så var der nogen, om der var vilde. Ej. Det ved jeg ikke. Fint her.
Det går ned her. Thank you.
Sammy. Hvad med vort her? Undersiden af øen. Sådan set. Det var en rimelig død ø, det her. Skal du op ad, eller hvad vil du?
en jammevej, det her.